395 kroner. 180 i højden, 60 i bredden. Line, her har vi løsningen på alle dine problemer. Alle? Det er umuligt. Mit største problem er dig, Max. Hvad er det, far? Et lydisoleret rum til irriterende småbrødre? Nej, et rigtig flot skab. Det passer lige ind på dit værelse. Så er det lige til at samle. Ej, det er nu klogt. Ja, Line har jo længe ønsket sig et skab. Det, mor mener, er, om det er klogt selv at samle det. Ja, jeg måske ikke en mand. Det behøver du da ikke samle et skab for at bevise. 395 kroner, det er da fundet for de penge. Du skal ikke lade Jørgen samle det, han er uddannet håndværker. Nå ja, så sig det som det er. Du tror jo ikke på, at jeg selv kan samle det skab. Jamen, det gør jeg da. Godt, så bliver det sådan. Så vil jeg sætte en stor personlig ære i at klare det helt alene. Fedt, vil det sige, at jeg skal hjælpe? Nej, det vil det ikke, Max. Jeg kan ikke mere. Tag det som en mand. Men jeg er kun en lille dreng. Så, nu skal jeg. Rolig, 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 rolig. Forsigtig. Sådan, ja. Nej, omvendt. Rundt. Stille og roligt. Sådan. Godt. Vi kunne godt have taget en 3x34. Penge, der er sparet, og penge, der er tjent. Pukker mig til grøbling. Måske ind. Hvornår er skabet færdig? En halv time. Godt, jeg får en gæst, og så kunne jeg godt tænke mig at få alt det tøj, der har ligget på mit gulv det sidste halve års tid, du har lovet mig et skab væk fra mit gulv. En gæst? Det er bare en god ven, vi skal arbejde. Kærlighed er slid. Max! Jeg skal lige ind og ringe til børnetelefonen. Hør nu her, der er visse ting her i livet, man er nødt til. Som at få andre til at gøre arbejde. Ja, nu går vi hen og henter den tunge. Så skal jeg vise dig, hvordan en rigtig mand ordner den sag. Er det her til Lines nye skab? Yes! Her. Men Mogens! Nå far, hvad er det så, jeg skal lære? Jørgen er til bowling, og Mogens samler skab. Hvorfor smutter vi to ikke bare i biffen? Det lyder godt, men det går ikke. Jeg er nødt til at være parat. Gase, plaster, saks. Hvorfor det? Jeg forbereder mig på, at Mogens kommer til skade. Åh, han må da klare sig selv. 5 stjerner! Åh, det er nok en af dem, hvor man ikke kan finde ud af handlingen. Hvad så med den? Den? Ja! Hun var alene i truppenatten, da 6 nøgne mænd dukkede op. Jamen, lyder det ikke romantisk? Kisser, det er en pornofilm. Så har jeg set den. Hvad så med den? Hævneren. Jamen, Bruce Willis. Åh, han er skøn. Ham vil jeg godt være alene med på en øde ø. Ej, er den ikke sådan lidt chubang-agtig, hva'? Jo, men han er bare så stor, stærk og modig. For satan! Oh. Nej. Oh. Du skal puste, mor. Gør det ondt? Ja. Er det hele der? Der er stadig 10 tommelfingre. Nej, jeg føler mig helt svimmel. Det lyder altså god. Han er helt alene med kæmper så modigt frem. Er en postbud? Postbud? Jeg sagde modigt. Har jeg ikke fortalt den gang med de der rockere, der havde 2 rottweilere? Jeg skulle aflevere et anbefalet brev fra fogeden. Jo. Bruce Willis er en straffefange på flugt. Han er bare så skøn. Nå, det er ham, der ikke kan gå tilbage uden 2 maskinpistoler. En rigtig mand. Næh, kisser. En rigtig mand. Det er en mand, der kan holde sammen på sin familie i modgang og modgang og mere modgang. Men jeg samler et skab fra IKEA. Det kræver styrke, intelligens. Og nogle brakonøje. Susanne, vi kan lige nå det. Fint. Sådan en skaldepande. Jeg synes, skaldede mænd er sexede. En rigtig mand. Vi smutter, så kan jeg også få fred til at samle skabet. Faldkassen står på øverste hylde. Du kan godt tage fingeren ned, far. Hvad så det næste? Glædskabet misser, vel de bliver. Det har du læst. Hvordan får man siderne til at stå lige? Sitterne A19 skal i B5 med en lille glat lim. A19 i B5, ja. Der er jo ikke nogen A19. Skriv det på listen. Det er også de skide svenskere. Man skulle ikke tro, at de havde lavet en af verdens bedste biler. Hvis det her det var en Volvo, Max. Så ville der mangle automatgear 4 airbags. Bare en ven.
Hvis du så meget som bare antyder noget, så slår jeg dig ihjel og hænger dig og skyller dig ud i toilettet og slår dig ihjel igen. Du kan ikke slå mig ihjel to gange. Jo, Max, det kan jeg. Er det færdigt om 20 sekunder? Plus minus en uge. Hvad skal jeg gøre? Luk op. Måske er det en af dine gode venner. Hej, Martin. Hej. Kom med mig. Goddag, goddag. Goddag. Ja, kom indenfor, unge mand. Ja, jeg er lige trådt ud af skabet. Mit navn er Mogens Madsen. Lines far. Og hvem er så du? Martin Ringfeldt, plovmand. Nå. Ja, jeg er lige ved... Nå, plovmand, ja. Jeg er lige ved at samle Lines nye skab. Så sørger mig også på tide. Ja, vent til du ser hendes værelse. Hun har noget af et rodehoved. Det er et pænt skab, er det ikke svært? Nej, nu er jeg jo ud af en gammel håndværkerfamilie. Du ved, trangen til at skabe fra bunden. Ja, det er derfor, han køber skab i IKEA. De stolte traditioner er gået i arv fra far til søn. Man må tage den arv, man kan få. Ja, min far, han gider ikke den slags. Han køber alting færdigt, så... Hos Paustian. Ja, det er jo lidt sølle ikke at kunne skabe fra bunden. Men jeg kan godt vise dig det, hvis du er interesseret. Det er meget enkelt. Man tager bare lige en A19 og sætter ind i en B5 med en lille klat lim. Det er pærenemt. Kom, Martin. Max, gider du lige at hente faldkassen? Det ser pænt ud på billedet på syren. Ja, man skal også nok få det til at se sådan ud. Skal vi ikke ringe og spørge Jørgen? Max, en massen giver aldrig op. Kom! Hvor kom vi fra? Pak skabet ud og sørg for, at alting er der. Praktiske beslag. Nå, det er da klart, jeg fik hylden ned over foden. Det skal jo vendes om. Så, kom nu, Max. Er du klar? Ja. Skulle vi ikke heller give op, far? Aldrig! Far? Far, sig noget! Far, Martin siger, han har et skab, jeg godt må få. Vi tager lige hen og kigger på det. Men forstår du, det skab, det er jo ikke bare et skab. Det symboliserer jo hele arbejderklassens velstand og fremgang. Ikke noget med noget brugt paus, det er en skab her, ellers tak. Du. Det var bare for at hjælpe. Nå jo, tak. Ja, det må du da meget gerne. Ja, så passer den her. Godt. Og hvad så, Line? Når loven er monteret med de praktiske beslag, skal de justeres med skruerne Q. Har du dem? Line, kan du ikke holde? Skal vi ikke bare tage imod Martins tilbud? Nix! Nej, hvor var det dog uhyggeligt, da der kom flere hundrede mand imod ham. Ja, du skreg i hvert fald temmelig højt. Ej, det var godt, jeg havde ham manden ved siden af og klamrer mig til. Ja, hans kone så nu ikke ud, som om hun var så vild med det. Han er fantastisk, Bruce. Stor, stærk og sexet. Men hende, den kvindelige hovedrolle i et mager og spars. Hvad i alverden ser han dog i hende? Gud, se, hvor flot Mogens har samlet skabet. Det er første gang, han har samlet noget fra IKEA, uden at vi har måttet involvere hele det danske sundhedsvæsen. Hvor er han? Mogens? Gud, bare han ikke er indlagt. Åh, Bruce. Rolig, kisser. Filmen er forbi. Velkommen tilbage til virkeligheden, piger. Ej. Til mens I har set en skallepande skyde statister med løs krudt, så har jeg, Mogens Madsen, udført en sand heltedåd. Hvad? Åbnet en flaske champagne? Nix! Jeg har samlet et IKEA-skab. Og det på trods af uudgrundelig svensk tankegang og diverse mangler i leveringen. Så hvis det var mig, der havde afleveret sådan en gang miskmask på mit arbejde, så var der gået uger, før folk havde fået deres ildpost. Jamen gør der da ikke det? Konflikko! Missan er redder! Missan? Ja, det er navnet på skabet. Skål! Skål! Skal vi bese vidunderet? Ja, det var jo noget af en udfordring, men vi klarede den, Max og jeg, selvom Max blev lidt træt til sidst, men så fik jeg Martin til at holde. Hvem er det? Lines nye ven. Vi havde en mægtig hyggelig aftetang. Nej, det kan du da ikke være bekendt. Åh, jeg tror, han synes, det var spændende at komme ind i en familie med stolte håndværkertraditioner. Din far sad på kontor. Ja, det var måske mere på hobbyplanet. Hvor er de så nu? Martin skulle pludselig hjem og lave lektier. Meget ambitiøs herre, og Line har låst sig inde på sit værelse. Skål! Skål! Nå, hvordan gik det så med jeres filmhelt? I ved godt, han er bøsse, ikke? Nul, han er gift. I hvert fald skilt. Og laver selv sine stunts. Ja, det er muligt, kisser. Men se, den mand samle et IKEA-skab. Han ville bryde grædende sammen. Skål! Kom nu i seng, skat.
så er det da heller ikke værre at love en fald, der misser. Du forstår det ikke. Jeg er en mand. Jeg vil så gerne gøre noget med mine hænder. Jamen, så kom herhen. Misseren er redder. Miau! Det er håbløst. Jamen, man behøver da ikke kunne samle garderobeskab for at være en rigtig mand. Nå, så nævner man bare én ting, der gør mig til en rigtig mand. Ja, du blev udnævnt til årets hurtigste postbud. Det er jo så længe siden. Og desuden så var der en stor rottweiler på ruten. Jeg kan godt forstå, at du er vild med Bruce Willis. Og det er helt i orden, hvis du stikker af med ham. Jeg skal nok tage mig af børnene. Ej, sådan noget sludder. Jeg elsker dig. Du er min mand. Au! Oh, undskyld. Ej, jeg fik lågen ned over tåen. Nå. Kan du huske, at vi lå i telt første gang? Mm. Der lå vi lige så tæt som nu. Ja, det var fordi, jeg var mørkeret. Ej, sludder. Men jeg måtte fjerne edderkopperne. Nå ja, det kan du selv se. Det er jo altså et mandejob. Jeg synes, det er flot, at du tør vedkende dig, at du har en feminin side. Det er maskulint. Synes du virkelig? Ja. Hvad var det? Ikke noget, skat. Sov bare. Var der en? Ja. Var den stor? Er du klar over, at edderkoppehunden æder hannen efter kønsakten? Nej. Bare rolig, tante Mugge. Du risikerer ikke noget. Nej. Sådan. Så har jeg sorteret din post. Tak. Der er da ikke noget at være ked af. Jeg skulle engang samle en amagerhylde, det var svært. Ja, men du klarede den. Ja. Nu har vi også en vis teknisk snil i vores familie. Min farfar, han byggede helt skib udelukkende ved hjælp af en lommekniv. Du? Måske kan jeg hjælpe dig med at genopbygge din selvtillid. Prøv at se her. Kend din indre kriger. Vea, hun har meldt mig til, men jeg har så dårlig tid. Altså, det er et kursus for rigtige mænd. Det starter i dag. Hvis jeg nu tager din post et par dage, så kan du godt være med. Det ser lidt voldsomt ud. Kan du huske Hansen fra distrikt 11B? Ja, det var jo ham, der slog den der rottweiler ned med de bare næver. Ja, det var efter det kursus. Var det? Hvad sagde han så? Hvad sagde du så? Hvad sagde han så? Hvad sagde du så? Sagde du det? Sagde han det? Hvad sagde du så? Okay, det var godt sagt. Jamen, det var alligevel ikke rigtig noget. Nej, jeg er lettet. Martin var slet ikke noget for mig. Slet ikke. Hej. Mind mig om, at jeg aldrig mere i hele mit liv vil sige et venligt ord til far. Tror du, han mærker forskel? Line, du skal ikke være ked af det med skabet. Du kan få min kommode. Ligner jeg en kvinde, der kan nøjes med en kommode? Du ligner bare... Du holder bare din kæft. Hej, unger. Jeg har været ude og købe nyt tøj. Nu skal du bare se her, Line. Ta-ta-ta-ta-ta! En frisk lille sag. Det er for at gøre indtryk på far. Nævn ham ikke. Ah, han var helt elendig til mode. Han kom ekstra mælk på sin cornflakes i morges. Han følte sig for svag til at tygge dem. Jeg hader ham. Ej, det må du ikke sige. Altså, man kan være vred på sin far, og man kan være skuffet. Men man kan ikke hade sin far. Vi må være søde ved ham. Han har brug for os. Shh, nu kommer han. Smil til ham. Susanne, du har ikke set nogen sorte støvler og en militærhjelm. Hvad for noget? Ja, det er et af postvæsenets kurser. Det her, kend din indre kriger. Ja, Pedersens kone har meldt ham til, men han turer ikke, så jeg har overtaget det. Og jeg har lånt Pedersens uniform. Det skal være der om en time. Jamen, du havde lovet at samle det skab. Jamen, det må jeg jo selv ikke rode med. Jeg skal ud og slås! Kend din indre kriger. Du er aggressionshæmmet, og du lider af mangel på selvværd. Du er kort sagt en moderne mand. På kurset lærer du at finde ind til din vrede og slippe den fri. Jeg vil med. Jamen, Mås, det er sådan noget, hvor de skyder hinanden. Hvorfor i himlens navn har du den på? Ja, Pedersen sagde, man skulle være skaldet, så håret ikke hænger fast. Det er et spørgsmål om liv eller død. Hvis du har den på, så dør de andre af grin. Og ved du hvad? Skal man skyde hinanden med rigtige gummikugler? Og bagefter så er der middag for de overlevende. Man skal spise med de bare næver, og alle må bøvse, hvis de vil. Ej, skulle du ikke hellere lade være? Det lyder da farligt. Det er sgu da klart, det er farligt. Familie! Farvel. Hvem samler nu skabet? Det gør Max. Thank you.
Skulle du ikke give op, Max? En rigtig mand giver ikke op. Du behøver sådan set ikke at være en rigtig mand. Egentlig vil jeg også hellere være fri. Tak, fordi du hjalp mig med at se det klart. Juhu! Det er bare os. Jørgen vil godt hjælpe med at samle skabet. Ej. Ikke, Jørgen? Jo. Det er det der. Han er professionel. Hvor mås henne? Kend din indre kriger. De skyder hinanden med gummikugler. Stakkels Mås, det klarer han da aldrig. Han er alt for følsom. Han var ret optaget af det. Jeg har hørt, at de kurser fører det værste med sig. Død og vold og skilsmisse. Jeg læste om en mand, der kom hjem og skød hele familien og naboens kat. Var det efter sådan et kursus? Nej, men alligevel. Godt, vi ikke har kat. Tak for hjælpen. Er du nervøs? Kun et par dage. Har han ringet hjem? Nej. Han er nok alt for træt til at løfte røret. Du ved vel ikke, om der er en A19? Nej. Ved du, om I har noget trælin? Nej. Men det er dig, der er håndværker. Du har bygget et hus engang. Jo, men det her er svært. Sommetider så fatter jeg ikke, hvad det er, vi mimme mænd. Ved du godt, at edderkoppehunden æder handen efter kønsaften? Se, jeg har købt denne her. Hvad synes du? Nej, den er nuseren. Det er til Mogens. Til Mogens? Jamen, så forstår jeg bedre, at han skal på kursus. Nej, altså, det er selvfølgelig mig, der skal have den på, ikke? Men jeg tænkte, det kunne få ham til at føle sig som en mand. Nej. Så havde de den ikke kortere? Altså, nu ligger han der og roder rundt i mudder, altså. Bare han ikke er kommet til skade. Nå, jeg må løbe. Du må godt låne Jørgen til at samle skabet færdig med. Det bliver Mogens glad for. Men du må ikke æde ham bagefter. Sover du? Nej. Savner du far? Ah, jeg nyder freden. Kan rigtig ligge og brede mig. Du savner ham altså? Ja. Jeg har droppet Martin. Nå, jeg troede, du var så vild med ham. Han var lidt for smart. Han sagde også dumme ting om far. Men jeg slog op med ham først, og det er vigtigst. Er du ked af det? Nej, jeg er fri. Nu har jeg også eksamen at tænke på, og jeg har ikke set så meget til Sofia og Maria. Og desuden er det heller ikke smart at have en kæreste, hvis man skal på sprogrejse. Du savner ham altså? Ja. Det er ikke så nemt med de mænd, hva'? Nej. De er svære at undvære. Og endnu sværere at være sammen med. Nej, jeg vil prøve at nyde, at far ikke er her. Find roen i mig selv. Det er far. Mogens? Susanne! Jeg vil have dig nu! Hvad er det? Gud, Jørgen! Jørgen? Undskyld, ja, så er skabet lavet. Så er det ud. Det ved jeg, selv lavet. Så er det ud! Ud med dig! Ud! Spar mig for din enkelif! Ud med dig! Jamen, Mogens! Nå, hvad laver du så i den mundering? Ja, den havde jeg faktisk købt for at glæde dig. Og det vil du have, jeg skal tro på? Jamen, Jørgen har lavet skabet! Mogens! Lad mig være. Hvorfor sidder du på gulvet? For at hærde mig selv. Ja, det var noget, vi lærte på kurset. Gør det ondt? Nå, lidt. Skal jeg komme plaster på? Ja, det må du godt. Ind i den røde jod. Den der lyd, du sagde, da du kom hjem, ikke? Ja. Hvad var det? Det var også noget, vi lærte på kurset. Det er sådan en lyd, man skal bruge for at bygge sig selv op som mand. Var det hårdt? Nej. Vi sad på den bare jord og spiste middagen, som vi selv havde lavet. Ja, det var ikke så på tillidsmandskurserne, hvor der er buffet. Næh, og så skulle vi smide med maden bagefter. Der var en, der kastede stegeben efter mig, og så kylede jeg en termokande efter instruktøren. Så blev han skidesur. Så spurgte jeg, hvor toilettet var. Så stak de mig en spade. Og senere så var der en, der forstuede en ankel, og to, der fandt i vandet, da vi kravlede lianer. Det lyder som en børnehave på udflugt. Ja, men det er skide farligt. Folk dør som fluer. Skal du ikke være der til i morgen? Jeg har jo min familie at tænke på, så jeg tog hjem. Du bløder.
Det er ketchup. Nå ja, jeg tog lige forbi en pølsevogn på vejen hjem. Du har også fået blåt øje. Ja, jeg sprang over i køen til pølsevognen. Nå! Åh, oh, forsigtig! Så må du sgu meget undskylde. Godnat! Susanne! Susanne! Au! Jamen, Mogens, slog du dig? Tak for skabet, far. Det er blevet vildt godt. Men der er noget, jeg har tænkt på. Ja. Nu når det er samlet, ikke? Ja. Så kan det ikke komme op ad trappen. Tiders tilbud. Vi skal ud og stå på ski. Yes! Det bliver uden mig. Åh, du er hendes nye kollega fra banken. Jamen, kom indenfor. Tak. Nå, så I skal altså. Alle tiders. Du er jaloux, Mogens. Mig jaloux. På sådan en gummiatlet, du. 26.000 kroner for 4 med skiller og liftkort. Og der er happy hour hver aften, så der sparer man rigtig mange penge. 2 drinks betalt for 1. Mega drikseri. Ski interesserer mig ikke. Basta. Du kan da også bare lade mor tage til Sverige med ham, Henrik Brandt.